Hejsa, det er Nikolaj fra Havhyggeren her. I dag vil jeg godt præsentere Helly Hansens Pir Inshore Sejlersæt, som I ser her. Hvis vi starter med jakken. Det er et enormt let sejlsæt, det her Inshore-sættet fra Helly Hansen. Det er, hvis vi kigger på funktionerne i det, så er det sådan, at det har en god høj krave, hvor vi har flisbord indvendigt. Inde i kraven her, der ligger også en hætte, man kan rulle ud. Således. Og kan pakkes væk igen bag i kraven. Jakken den har en god kraftig lynlås med en dobbeltfunktion, det vil sige, at man kan lyne den op nedfra og oppefra. Foran lynlåsen der har man den her stormflap med velcro-luk, som gør, at man holdes fuldstændig tæt, og der ikke trænger vand ind gennem lynlåsen. Ærmerne. To gode reflekser her. En på hver ærme. Så skulle man være uheldig at ryge vandet, så er man altså til at se. Man har et godt look i ærmet også. Hvis vi kigger, så har man både sådan et inderluk, kan lukkes helt tæt rundt om håndledet, så der ikke trænger vand op. Og så har man også muligheden for at lave et godt luk på den yderste del, det vil sige, har du på sejlerhandsker på eller andet, så kan du også lukke godt rundt om det. Jakken den er fyldt med 6 lommer. Der sidder en lomme på hver side her, god dyb lomme. Og så har man de her håndvarmerlommer, har nogle her i bunden af jakken, og så har du også et par heroppe ved brystet. De lommer de er foret med flis, ligesom der sidder her i kraven. Hvis vi kigger på buksen, så er det en, det vi kalder en bib. Og det er også mulighed for en god justering her, så har man brug for at spænde den lidt til, så er det meget, meget let med den her velcro-luk-funktion, som man har. Igen her, tovejs lynlås. Og igen en god stormflap med velcro-luk på ned foran lynlåsen. En god lomme her på højre lår. Ekstra slidstærkt materiale på knæ, på bagdel, som også gør, at vandet ikke trænger ind igennem. Og så har vi et godt luk hernede med velcro, så man har mulighed for at lukke buksen helt tæt sammen om støvlen. Sættet her, det er lavet i Helly Hansens egen Helitech performance materiale. Det er selvfølgelig vand- og vindtæt, og så er det åndbart materiale, vi bruger. Og hvis du vil se mere omkring det her sæt, så kom forbi butikken på Gilleleje eller gå ind og kig på vores hjemmeside havhuggeren.dk, hvor du også kan se de forskellige farver, vi har på det her sæt.